30 love. Som vi kender Serena, så står hun en meter ind. Et overvæg, men gå ind og slå. Det kan hun. Oh, der gik den, kan jeg tage. Så er der en lille advarsel ud og svede lidt. Sidder perfekt. Ja! Løft armene, der kom et point. Den ruller lige over. Nej, det er altså godt nok et halvslatten net. Og en sæt bold. Og nu med venstre. Ej, det er flot afslutning af Pironkova. Holder hovedet koldt. Ja. Læst første kamp, hvor hun virker noget rusten. Jamen, så kan hun jo gå ind og vinde turneringen. Bedre. Endelig vinder hun en smash. Ej, pænt. Flot start af Williams her i andet sæt. Ud af det. Sidste 11, Wimbledon. Og så får den ind på kassen. Væk med den. Samme vej, hvor den kommer fra. Ja, Miss Williams. Parti, Miss Williams. Ej, nydeligt. Herlig længde på forhånden, og så går så god tid, så kan hun godt slå til den. Hvor meget mere naturligt med baghånden. Så fungerer det bedre. Flot parti.
Ja, god lille finte. Der har vi Serena tilbage. Det er stærkt. Her er det græstennis. Ej, det er pænt. Godt fanget. Det er den også. Super. Det er fra. Stadig meget godt. Og her er andet sæt til Serena Williams. Hun er ellers bagud 0-30 det her serveparti. 4 point i træk til hende. Det er rigtig pænt. Det bliver skarpere og skarpere fra Williams. 15-0. Det er godt kæmpet af Serena. Nu skal hun altså lige have lidt ild. Flot point af Pironkova. Lidt heldig, men det behøver Pironkova. For begge spillere, der er meget bedre. Ej, hun er lige ved at få fat i den. Godt lagt det, Serena. Elegant. Der er klasse over de flugninger. Og endnu en breakbold. Nej, god start. Det må også lige have givet hende et.
Den sidder. Det gør den også. Det er i orden. Ej, det er stærkt spillet af Pironkova. Det synes Irina også. Og vi er to kampe på programmet. Sonka mod Istomin og Hewitt mod Rokys. Og det er PRK, der vil kommentere dem. Indiske nummer 1 videre. Smukt slået. Det er stærkt kæmpet af Williams. Genialt. Sådan skal det gøres på sådan en lille en. Hvem gør det andet end en mester på græs? Det er stærkt, det der. Godt dirigeret i den anden. Sidder lige i hjørnet. Så dejligt frit på den. Ej, hvorfor giver hun en flere chancer? Godt kæmpet af Pironkova. Oj, op igen. Ej, hvor bliver der kæmpet. Åh, der er den. Serena, hun er tilbage. Ikke nogen videre jubel, men indeni. Hold derop Hvor må hun være lettet, hedder det. Det var op og ned første sæt. Det var ikke noget at skrive hjem om, men det viser alligevel noget klasse, at hun forventer det her. Det er stærkt efter et år. And please show your appreciation after a terrific battle for Svetlana Pironkova. Ja, jeg tror måske lige, hun undskylder lidt, at hun tog det op med Alison Lang, men hun er gået igennem så mange følelser i den her kamp. Og det kan være, at det hele løsner lidt. Pironkova, det er tungt for hende. Hun har haft et hårdt år, efter hun var i semifinalen i Wimbledon sidste år.